i, at man ligesom bliver nødt til at tale åbent omkring den problemstilling? Det er jeg fuldstændig enig i. Jeg synes, vi skal tale åbent om det, men jeg synes også, vi skal kalde det, problemet er, at det handler ikke om muslimer. Det handler ikke om en hel befolkningsgruppe, som man demoniserer. Der, hvor jeg reagerer, det er, at når vi også begynder at mistænkeliggøre for eksempel indvandrere, altså de over 100 asylcentre, der er blevet brændt, det var ikke folk, der var indvandrere. Den angreb, der var i Zürich, et andet sted i Berlin, eller et andet sted i Tyskland, var heller ikke indvandrere. Breivik var heller ikke indvandrere. Jeg forstår ikke, hvorfor vi har behov for at vende vreden mod hinanden, i stedet for at vende mod terroristerne. I'm the strongest motherfucker in the world, bitch! Jeg er jo ret troende muslim. Det er jo ramadan, og jeg faster. Men da fasten startede, så kunne jeg jo se, at Dansk Folkeparti har stillet et spørgsmål, om terroren vil stige under ramadan. Det er bare ikke fedt som dansk borger med muslims baggrund at vågne op til den her mistillid. Og jeg synes virkelig, at man undervurderer den måde, politikerne prædiker hadet helt ind i befolkningen. Er der had i det, du hører der? Jamen det er der jo. Altså hvis man er i tvivl om, det han siger, om det er med til at grave grøfterne dybere, så skal man bare tage ordet muslim ud og lave jødetesten. Altså putte ordet jøde ind, og så kan man se, hvor grotesk de her udtalelser er. Jeg har nicht aus Angst vor dem Weltjudentum den Griff ins jüdische Wespennest in Deutschland unterlassen. Wir haben die Juden aus dem öffentlichen Leben herausgefegt. Umiddelbart er dialog blevet ret kontroversielt for nogen, og jeg tror, det hænger sammen med, at samtale er jo det allerstærkeste redskab i et demokrati. Og hvis man gerne vil svække demokratiet, så det første sted, man skal angribe det er faktisk samtaler. Forhindre folk i at mødes. Og så skal vi også huske, at der er nogen, der lever af at grave grøfterne dybere. De lever af frygten, de lever af at sætte befolkningsgrupper over for hinanden. Og især derfor, så skal vi hver især insistere på at mødes og samtale for at gå rygholdninger. Så er det godt. Må vi være fri for det fordrukne sludder lige fra morgenstunden. Og gudskelov, så havde du reageret instinktivt og overlevet derfor det angreb, der var på dig. Vi ved, uanset konditionerne for det her attentat, at ytringsfriheden er under pres i Danmark. Det er et faktum, som politikere og borgere må tage bestik af. Og presset på ytringsfriheden har stået på i årtier, hvilket min forgænger på formandsposten i Dansk Folkeparti, Pia Kjærsgaard, er yderst bevidst om, da hun allerede for 15 år siden blev bragt i stor fare, da en håb af mennesker forsøgte at lukke munden på hende, da hun besøgte Nørrebro. That's fair.